Og det her det er så tredje og sidste del af respirationsprocessen, som er elektrontransportkæden. Og elektrontransportkæden den foregår i mitokondriernes indre membran, ligesom citronsyrecyklussen, hvorved vi har nogle enzymkomplekser, der sidder, og så har vi vores to hjælpestoffer, NADH+ og FADH2. Og de her enzymkomplekser, de består hver især af nogle energiniveauer, hvor enzymkompleks 1 optager mest, og så mindre og mindre og mindre. Og de her to hjælpestoffer, NADH+ og FADH2, de har forskellige energiniveauer. Og NADH+ starter i enzymkompleks 1, fordi den har mest energi, den kan afgive, og FADH starter i enzymkompleks 2, fordi den har mindre energi. Derfra kører de så ned i enzymkompleks 3 og 4. Den energi, som så er ligesom blevet afleveret på enzymkomplekserne, den bliver brugt til at pumpe protoner ud af den indre mitokondriemembran, og så bliver der jo ligesom dannet en koncentrationsforskel. Og det betyder jo så, at de protoner der, de faktisk gerne vil ind i membranen igen for at udligne koncentrationsforskellen. Men for at de kan blive transporteret tilbage igennem membranen, så kræver det, at der bliver dannet noget ATP ud fra ADP. I elektrontransportkæden dannes der ca. 2,5 ATP for hvert NADH plus H, og ca. 1,5 ATP for hvert FADH2. Så det vil sige, at alt dannes der ca. 3 ATP for hvert molekyle glukose, der ligesom bliver oxideres.